er vi ude at gå igen. Det er blevet en ny dag. I dag er det onsdag. Det er onsdag nu, og vi går mod et busstoppested, fordi vi skal ud til et akvarium i dag og kigge på nogle fisk eller sådan noget. Så det bliver fucking hyggeligt, så nu venter vi på bussen. Vejret er sindssygt godt i dag. Altså vejret det slår bare. Vejret slår totalt meget, vejret går not. Vi ser det her lortevejr, men hvad fuck sker der? Er vi på charterferie eller hvad? Jo. Ej, men prøv lige se, hvor fucking meget det regner, mand. Det er skybrud. Man har også... Okay, man kan ingenting se. Man kan ingenting. En eller anden lys blive blitz. Jeg kalder den brudskid. Den er fucking sej, den der. Fuck, den er sej, ja. Det fucker med min hjerne, mand. Det er bobler. Det er beautiful. Nej, hvor den står den der. Den er kæmpe, den er tyk. Den var gigantisk. Hold kæft, en fiskefilet, man kan få der. Hold kæft. What the fuck? Ej, hvor er den sej. Fuck, de er uhyggelige. Ej, de er ægte. Sover den der. Ej, der er en bagved også. Ja, fuck, hvor klam. Ej, hvor ser den klam ud. Hvor ser den ud? Don't touch, please. Hvad? Don't touch, please. Don't touch. What? Er det en blæksprutte? Oj. Oj. Ej, hvad er det? Prøv at gætte, hvor vi er, Sofie. Hvad tror du, det er, så? Hvis du nu skulle tage et skud fra hoften, løber hun. Er det åler? Ja, det er åler. Simon, hvad kan man se? Man kan se den her fisk der. Ret tæt på det. Oj. Imagine alle de fisk, hvis de nu havde rent faktisk havde hjerner, og alle de mennesker, der kommer og tog billeder af dem. Nej, fisk er ikke hjerner. Men prøv lige at tænk. Ej, hvor er den grim. Ej! Nej, hvor er den. Prøv lige se dens mund. Fuck, den er sej. Og skøj samtidig. Det ser dum ud. Det er sgu da Nemo. Wait, how did Mads go in Oh my god. Nej, det er Dory. Og så er der masser af den vind. We're in this thing. Ej. Øj, hvad fuck? Der kom sgu da et dyr. What? Det er jo neonfarver. Det ligner sådan en hjerne, eller? Nej, hvor er det sindssygt. Wow, de er selvlysende. Det har jeg aldrig set før. Prøv lige tænk at være ude sådan i havet, og så er de der bare. Det ligner satan, den er ulækker. Prøv lige se den der. Hvad fanden er det der? Wow. Vi står midt inde i en jungle, men det er sådan på et museum, og det er sindssygt flot herinde. Altså, jeg er mindblown. Man kan ikke høre mig på det der vandfald. Det er faktisk inde i et akvarium. Men de har åbenbart lavet sådan lidt thailandsk tema-agtigt. I kan ikke se mig, men I kan høre mig. Vi skal ind og se nogle hajer blive fodret, eller ind og kigge på nogle hajer nu. Godt. Vi skal se hajer nu. Vi skal ud på den der. Nu skal jeg ud på den der og se på hajer. Jeg håber, de spiser Emma. What the fuck? Så tænker vi, at vi skal op i... Så skal vi videre til have stingrays as well. The one that just passed, it's an eagle stingray. They're flying to the water and they're... Ej. Det er en vaskæg, der lever nej. Stingfald, stingray. Ej, sindssygt. Ej, hvad se munden på den der? Ja, den er skarp. Ja. Ej, jeg er sgu da lige der. Det var lidt det, så... Hvor er du? Der er Brink sgu da. Og mig. Der kommer du rundt om. Nu kan man igen ikke se noget, men nu smutter vi ind i en 3D-biograf og ser noget om valer. Nu sidder
sidder vi inde i sådan noget 3D-biograf noget, og skal se noget om valer. Hold kæft, hvor ser du svækket ud. Vi er kommet på sådan en ordentlig bjergetur nu, altså. Vi er gået op ad bakker, og nu går vi sådan midt ud i naturen. Op ad 1 milliard trapper. Never give up! Ej, hvorfor fuck sakker jeg bagud? Hvad fanden er det for noget? Så skal vi ud og løbe. Hvad fanden sker der? Er det hårdt? Jeg fucking dør. Alle går rundt og siger, lige pludselig har fået astma. Så hårdt har vi det. Rami, hvordan har vi det? Jeg er ved at dø. Hvad er det værd? Jeg skal bare lige vente her. Hvad er det værd? Nå, køber du mig? Ja. Ja, jeg køber først. Jeg skal lære min kondi. Nej. Efter den hårdeste tur nogensinde. Så det kraftedeme flere trapper, vi skal op af. Det magter jeg fandme ikke. Nej, jeg siger, at så er vi kommet op til den her fucking flotte bro. Altså. Ja, ud over det. Vi er på Bastille, eller hvad fanden er det der? Baliverslottet og fæstningen. Vi er på Baliverslottet. Vi er på Dangleterre. Det her nede, det er Palma, altså den største by på Mallorca, så hvis man kan kigge ud over. Derom bagved er der så bjerge, fordi at, det er jo mega flot. Nu er vi on the road igen, altså vi kom ned fra det der slot, og nu går jeg rundt sammen med de der mennesker. Og vi går rundt nu inde i byen, vi skal ned til sådan et shoppingcenter, fordi at vi skal lave nogle interviews med nogle af dem, der bor her. Og det er det, vi skal nu, så vi går ned til sådan et shoppingcenter, og jo, der er H&M, og jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg skal have dem her med ind i H&M. Så står vi i bussen igen. Hej, vi står i bussen igen. Vi har været inde og shoppe, og nu regner det, så vi tænkte, vi ville tage bussen den 1 kilometer her til, hvor vi bor. Er vi ikke lidt stolte af os selv? Jo. Vi tog lige en bus i Spanien, og vi kom fandme af, når vi skulle af. Energien er bare on top. Så man kan ikke filme om aftenen. Hvad sker der? Halløjsa, I kan se os. Vi er ude at gå, for vi skal ned og have noget sushi. Look at this. This is beautiful. This is a beautiful. Vi skal ned og have sushi nu, og vi har gået i noget tid ude ved Storvejen. In the middle of Palma. Det bliver fucking luksus, og nu skal vi rigtig sådan have storby-vibe. Love it, love it. Wow, nogle store bygninger. What? Ej, se hvor fint der. Ej, ja. Det er noget, du har tænkt. Ja, jeg tænker også. Hvad hvis du ikke betaler godt? Du har fucking meget lige der. Jeg har ikke pakke med. Hvad? Du har spildt fucking meget. Ej, jeg troede ikke, på det, fordi jeg spiller på mine bukser. Det har du sendt til. Man gør det ikke. Ligger du godt der, Bassi? Nej, go away. Nej, jeg skal ikke fingre i munden. Ja, Lina, prøv at se det der lortekøleskab derovre. Ej, vi ser, der er fucking dyr der.